Farvel. Farvel. Og tak for denne gang. Tillykke. Tak. Ja, så er man altså blevet gift. Ja, var det så slemt? Ej, det var dejligt. Og så højtideligt. Ja, det gik så meget smertefrit. Ja, Frederik, mens vi nu har et vidne, så vil jeg altså bare sige dig, og fra nu af, så er det mig, der bestemmer. Ja, jeg vil så ikke noget særligt godt vidne. Tak skal de have. Velkommen. Kom så.